Vi har holdt en hyggelig mal en krukke til fehuset dag for familie og venner af huset, og der er kommet rigtig mange flotte og farvestrålende krukker ud af det. Men vi starter lige fra begyndelsen. Der er jo altid lidt forarbejde, der skal gøres først. Så jeg børster dem, og jeg vasker, og skal grundmales. Vi har kombineret krukkemaleriet med en fødselsdag, så humøret er højt og vejret er godt. Men lad os se de enkelte krukker lidt mere i detaljer. Og Nico er med, hvor det hele sker, men har dog fundet et sted i skyggen. Og så skete det alligevel. Nico stak snuden lidt for langt frem. Og så efter en super hyggelig dag, er der simpelthen 10 skønne og farvestrålende krukker. Der er stadig 6 krukker, der mangler lidt kulør, men det kommer nok hen ad vejen.